Hej og velkommen til Røvvandrapporten. Vi er lige ved at lave en intro, hvor Alberti ikke må grine, fordi it's a try not to laugh. Det er en try not to laugh video. Velkommen. Okay, så reglen er, at hvis der kommer lyd ud, så er det et grin. Hvis jeg griner, får jeg et point. Hvis Alberti griner, får hun et point. Det gælder om at have færre point, når vi spiller. Og jeg synes selv, jeg er helt vildt sjov, så jeg kommer nok til at grine rigtig mange af mine egne jokes. Ej. Hvilket dyr elsker at samle flasker? Det ved jeg ikke. Panderen. Den joke havde jeg også. Det havde jeg også. Det var også derfor, ja. Hvad er det mindst talte sprog i verden? Tegnsprog. Ja, det er rigtigt. Det er fordi, han var den så, som den så. Nå. Jeg havde en ven, der hed David. Lige indtil han mistede sit ID, så kaldte jeg ham bare Dag. Den har jeg også læst. Vi har endda fundet jokes på forskellige sider. Sidder du også og sletter en? Hvad, du også sad den? Hvad hedder verdens gladeste bi? Yubi! Det var det tunge skyt, nu har jeg ikke noget godt. Hvad laver edderkoppen, når den går på nettet? Nej, jeg har fucket op i joken! Jeg har ødelagt en joke! Hvad kalder man en hund, der også arbejder som en tryllekunstner? Det ved jeg ikke. En labracadabra. Nej, det skulle være labracadabra eller... Ja, en labrador. En labrador blandet med abracadabra. Så en labracadabrador. Banke, banke på. Hvem der? Alla. Alla hvem? Alla mine veninder, alla mine veninder, alla mine veninder. Hey! Ej, okay. Lige se en brødder. Hvorfor kan alle kokke lide kakaomælk? De er kokke jo. Er det fordi, vi ikke siger jokes, det er sjovt nok, eller hvad? Hvis man får en bog i en Happy Meal, er det så en MacBook? Det så jeg ikke. Nå, Mac'en! Den forstår du. Det er irriterende, du får mig til at grine ved at grine. Ja, det var også fordi, det var virkelig dumt, det her. Ja, du fattede den slet ikke. Den her pissegod. Hvad kalder man postmænds bagdele? Det ved jeg faktisk ikke. Postnummer. Nummer. Har du lavet den i flertal selv? Du skulle ikke have lavet den i flertal. Nej, jo. Hvorfor ikke? Fordi så hedder det numre. Nej. Men du fik et point nu. Det hedder én nummer, men det hedder flere numre. Men det er fint. Det er fint. Ja, ja. Nå, jeg har underkommet til grin. Der stod to sandkorn i en ørken. Der stod to katte. Jeg smadrer mig selv lige på målstreget, fordi jeg synes, det var sjovt at tænke, der sad to katte på et bord. Okay, kør. Så sagde den ene til den Nej, anden. Nej, kør lige forfra. Jeg kan ikke huske, hvad du sagde. Der stod to sandkorn i en ørken. Så sagde den ene til den anden. Jeg tror, vi er omringet. Jeg bliver nødt til at kigge væk, når hun begynder at sådan... Fjern, så begynder jeg også at grine. Der kommer sådan angry... Ej, venner. Banke, banke på. Hvem der? Bob. Bob hvem? Bob Bane og Winterbo. Trætrolle. Jeg synes selv, den var rigtig god. Den her joke er en af de to eneste jokes, som min søster har fortalt. Der står to drenge på en bro, så råber den så falder den ene i vandet, og så råber den anden, godt min far bager. Jeg gerne ikke. Det har taget 10 år. 10 år af min barndom. Og prøve at finde ud af, hvad meningen med den joke er. Der er ikke nogen mening overhovedet. Jeg synes, jeg er meget sjovere end Sofie. Det er altså ikke så godt. Det er frygteligt, fordi jeg synes, jeg er så sjov hele tiden. Status på pointet. Hvad siger pointet? Så jeg har tabt. Det betyder, at Sofie har vundet, desværre. Men sådan er det jo. Nå, men i hvert fald tak, fordi I så med derude. Skriv en kommentar, hvis der er nogle videoer, I godt kunne tænke jer, at vi lavede til jer. Vi ses. Hej.